indendørs tegning, det er hyggeligt. Man kan også sådan lave lidt hygge udendørs tegning med sit barn, men nogle gange skal man jo så finde ud af, hvad er det for en... Er det den her, Luna? Ja, så man skal have lidt tålmodighed. Ej, der kan jeg foregå lang tid, fordi der er godt nok mange. Hvordan vil jeg sige det? Hvad er det? Der kan vi lige så godt sætte dem ind igen. Jeg kan bare tage 200 ting op. Hvad er det? Er der noget, der kan galt her? Og så er vi i gang igen. Er det gul? Åh, oh, gud. Nej, ikke alligevel. Det. Det var det. Og på den her måde kan man jo få timer til at gå. Skal det være det grå farve? Skal det være det violette? Den lille af. Og mor kan sikkert forstå, hvad du mener. Eller blå. Det var ikke den. Den her. Ja, jeg skynder mig alt, hvad jeg kan. Hvad er det for en? Hvad er det for en farve, du vil have? Så tag dit barn ud og tegn. Det er den gule, du vil have. Der kommer jeg lige alle tisserne op i igen. Og der er det simpelthen bedre, hvis vi tager proppen af. Skal vi tage proppen af? Vi tager ikke proppen af. Slap af. Men jeg kan jo vise dig, hvis man tager proppen af. Så kan man nemlig få noget ned på papiret. Hov. Der må du lige passe på, du. Jeg ved egentlig ikke, om det er måske Ronny. Sådan skal. Ej, nu er du faktisk lidt hård, så er det ikke Ronny. Værsgo, Jørgen Klavin. Så er det bare at gå i gang. Det er altså ikke nemt med sådan nogle store luffer på. Ja, hvor er det flot, Luna. Vil du have flere farver? Skal det være en ny side? Skal det være en ny side, du vil have? Ja. Se, nu flyver papiret væk. Derfor det kan være en god idé. Nu kommer det lige vind. Brun! Blyanten! Lyserød. Så matcher den også tøjet. Skal det være den? Nej, hvor er det flot. Det kan faktisk blive så flot en tegning, Luna. Den skal vi have i glas og ramme. Bare passer barn, hvor er vi i gang med at lave kunst. Skal vi ind til mor? Hvad? Nej, du skal sgu da ikke spise den. Du må ikke komme tusserne ind i munden. Nej, du skal da ikke tegne på fingrene, Luna. Tegn på papiret. Ja, yeah. Så er vi i gang. Ja, det kan måske aldrig gå af. Din storesøster er også kommet til at tegne sig. Det kan heller ikke komme af. Det er far ikke helt tilfreds med. Hov, skal vi gå ind og få frokost? Jeg håber, vi ses i morgen til endnu et program med Far passer barn.